Ja, jeg kan i hvert fald ikke. Ej, hvor er det godt at køre i det herovre. Ja. Ja. Er du færdig med at filme, eller hvad? Ej, for satan mig. Laver han samme nummer som mig? Bonjour. Nu er der et svin, Morten. Jeg tror, du er med vildt. Jeg fik sgu sådan Du kan lige klikke den... det er da også nogle lorteski, så. Du skal da lave det hele selv. Du kan også selv styre dem. Ja. 5 meter, Jimmy. Ja, husk det. Kom, 5 meter. 5 meter, så drej du. Hva? 5 meter, så drej. Hvorfor? Skal jeg små sving på? Og vi skal lige have hælderen. Hvis vi holder den lige der. Der er god hældning på her. Cykelsti. Yes, baby. Kom nu, Jimmy.